Ej, hvor filmer du selv på? Vi kan gå. Så, der er nu. Jeg kan mærke, at det kommer op igen. Vi sætter os ned efter. Hold op. Ja, nu er vi ikke. Det gider vi ikke mere. Okay. Er I klar? Samler på kapsler. Er alle deltagere klar? Er publikum klar? Ja! Så siger vi 3, 2, 1, go! Der skal tempo på! Hæld på dem! Skal der ikke nogen flere spændende op? Fili er der med første. Fili er en tilsat, der ser kritisk ud. Lasse lyder den. Fili han tykker ned. Han går efter det. Ja, det første opskud. Hallo Lasse, du må ikke lyde den. Han fortsætter. Han trækker mere. Han bunder. Skal det vores bandemester gøre det igen? Det tror jeg nok. Esben går på. Og han gør det. Har du sygt? Ja. Og vi skal også have noget andet. Lad os gå på. Jeg synes, det er godt kæmpet. Nå, ja, men jeg sagde ikke. Kom og bræk dig igen, Fili, du kan godt. Lad os give Alexander Gade på vej i en kæmpe hold. Det er flot bundet. Han er sgu dygtig til det. Ja.